Pizza with cheese, pizza with cheese, pizza with cheese. Can I have one, please? Vi bruger i denne her periode sprogpasset som en form for evaluering, og det er slut på dagen, så det er der, hvor man skal kunne huske, hvad man har fået ud af at arbejde med mange forskellige sproglige aktiviteter. Så det er et eksempel på en måde at samle op på oplevelser og noget læring i løbet af dagen på i faglig fordybelse. At man også reflekterer lidt over, hvad fik jeg egentlig ud af det her. Så vi styrer, man kan sige, det er en slags logbog, men vi styrer det også i forhold til de mål, der er sat op. Det kunne være noget med at være mere skriftlig. Det kunne være noget med, det kunne være noget med at bruge sproget og få et vist ordforråd mobiliseret. Så der kan være mange forskellige faglige mål i det, som ligesom bliver mere tydelige, at man når derhen af ved, at man også er skriftlig.